derovre. Sådan, det er skide godt. Man kan så ikke se, hvilken bil det er. Det er meget så. Hvorfor skal du holde den oprejst? Vent den nu. Men jeg skal have rundt. Og så lige så rød øl med. Nej, jeg skal lige vende. Hvad er det, du har fået at drikke, Mie? Jeg har fået den mest pigede øl ever. Der er lyserød skum, og den smager af kirsebær. Okay, skal jeg også drikke din gode vin? Det har du gjort. Du har også smagt den der. Jeg laver den, når vi kommer hjem. Meget sød. Ja. Så beskærer jeg dem og gør dem fløjte. Og Morten, Og så står jeg her. Vi skal i kasse. fortæl lige om dit haircut. Ever. Altså, ej, hvor er den fed. Bare med alle arne og det der. Nej! Hold kæft, hvor er det egentlig godt, den Leo. Kemo! Det er så noget øl. Nej, ikke det igennem nu, men... Hold kæft, Nej, hvad er det? det er Mortens Hvad for et nummer skal jeg vælge som musik til det der? Til videoen? Du vil lige så godt bare tage billeder, så det gør sådan, at sætte dem foran.